Ja, glædelig jul til alle. Så er vi endelig nået til den 24. Læremæssigt, så synes jeg måske nok, det kunne have været lidt bedre og lidt anderledes. Men vi må tage det, som det kommer. Jeg vil starte med at sige tak til Hodderen for en dejlig musik. Og det er jo fint med sådan en galop, sådan lige op til jul. Der er nogen, der har det travlt. Jeg synes, vi skal starte med dagens oplæser, og det er Gitte Blok, som er en af forfatterne til årets julehistorie. Constance var stået meget tidligt op. Hun havde allerede bagt, forberedt frokost og julemaden, og nu skulle der fyndes op, så alle rigtig kunne nyde denne årets vigtigste aften. Jamen søde lille Constance, sagde Miss Knirk. Det var dog en grusom masse mad, du har lavet. Man skulle tro, du ventede hele familien vejnatten på besøg. Ja, bare vent og se, sagde Constance. Det er kun én eller jul én gang om året. Rikke og Lasse kan ikke over til hestene og mure ud, sagde Hanne. Laurits og Finn skal da også mærke, at det er jul. Da børnene var kommet over. For at ingen skulle høre, at de var kommet, viskede de kun sammen. Nu tror jeg nok, de er færdige med julepyntet, sagde Constance. Nu må gerne gå ind alle sammen. Overraskelsen var lykkedes. Og Marius var blevet helt blød om hjertet. Han var så rørt, at han var lige ved at græde af glæde. Marcipan grise sløjfe mig, udbrød Marius. Det er vel nok en overraskelse. Alle var blevet meget glade for at gense Marius, og beundrede også Christianse og Niels Knirks nye nissebo. Da Marius havde sundet sig lidt, sagde han, jeg håber, at I alle sammen har tilgivet mig, fordi jeg engang for mange år siden bare tog afsted ud at sejle. Lige at smage. Marius fik sin tredje overraskelse, for han troede selvfølgelig, at det var rom i flasken. Men nej, det var endnu bedre. Himmel og havvand! En bedre drik har jeg aldrig smagt, udbrød han glad. Det er dog den absolut bedste nisseøl, der findes i hele verden. Nissemor var nemlig ikke kun nissemester i at bage nissesmåkager. Nej, hun var også den bedste til at brygge nisseøl. Ja, for Christianse er kun det bedste godt nok. Og så glædelig jul alle sammen, sagde Niels Knirk. Nisserne festede hele natten. De sang og dansede og havde det så dejligt. Den juleaften, hvor hele familien var samlet. Det var mange år siden, at hele familien sidst havde været det. Glædelig jul alle sammen.